Så hyggeligt med den her åben her, ikke? Fordi det her, det var jo den der køkkentræfarve, der er rigtig grimt. Så det første, jeg gjorde, da jeg flyttede ind, det var at male alt det her hvidt. Det er utroligt, at de smider folk ud af det her. Men Mjølnerparken har i mange år været præget af udfordringer og utryghed. Det vil vi i NREP være med til at ændre. Vi vil gøre Mjølnerparken til et trygt, åbent og attraktivt københavnerkvarter. أنا لأنه من قهرت من هدول الاثنين الرئيس إنه قاعدين يحكوا عن ميولنا بارك إنه يحكوا على الجيتو، حكيت على الأولاد على البار إنه ما عم يحكوا دنمارك منيح أول شيء، حكيت إنه هذا الجيتو كله يعني في عصابات وفي كذا، هو مو مزبوط عندنا هيك ميولنا بارك، ميولنا بارك عن جد وحياة الله يعني كثير شعب كثير مريح وشعب كثير طيب، أنا ابني ما شاء الله عنه بيحكي دنماركي أحسن من الدنماركيين اللي خلقانين هون. When they move us out, they're saying you can't even stay in this area. You've got to go further afield because we don't want too many foreigners in one area. That's why we're moving you out in the first place, so all the foreigners are scattered. My hospital is 5 minutes away. The only hospital that does dialysis here. The other one is 40 minutes away. My daughter has just purchased a house, not an apartment. She's bought an apartment 3 minutes walk away from here, so she'd be close. He works here. Der er slået huller i Danmarkskortet. Det bekymrer mig dybt. Fordi ghettoerne også sender fangarme ud på gaderne, hvor kriminelle bander skaber utryghed, og ud i samfundet, hvor danske værdier som ligeværd, frisind og tolerance taber terræn. Om at afvikle ghettoerne helt. Nogle steder ved at bryde betonen op, rive bygningerne ned, sprede indbyggerne og genhuse dem i forskellige områder. Andre steder ved at tage en klar styring af, hvem der flytter ind. Der flytter Ove. Der kommer det slut på eksamen til Ove. Så er det, du kommer på arbejde? Jeg blev jo fuldstændig chokeret, da man vedtog en ghettopakke og sagde, at vi var en ghetto. Og det siger man, det er fordi, at man gerne vil have en blandet gruppe, og vi synes, vi er blandet her i forvejen. Og vi synes også, hvis der er nogle problemer her, så er det jo bedre at løse problemerne her, end det er, at man smider folk et andet sted hen. Der tager de jo problemerne med. Det undrer mig. Ja. I de kommende år får Mjølnerparken et markant løft og en ny start. En omfattende renovering af boliger, bygninger og området inde og ude skal åbne bykvarteret. Og nye veje og stier skal skabe en bedre forbindelse til resten af Nørrebro, så beboere og besøgende trygt kan færde sig på alle tider af døgnet. Fra 2023 overtager NREP 2 af boligblokkene i Mjølnerparken. Here, 2 buildings were leveled, and 2/3 of the social housing units will be privatized. Jeg tager det, som det kommer nu her, og så laver vi de der protester. Vi hænger banner ude for altanerne, og vi siger det alle vejen. Vores hjem er ikke til salg, og Mjølnerparken er ikke til salg.